Som IT-chef er det jo hele tiden digitaliseringerne, der er interessante. Hvor kan vi skifte manuel arbejdskraft ud med integrationer og automatiseringer? Her er der ingen tvivl om, at Flexphone var vigtig for os. Søberg-gruppen er jo en virksomhed med 160 ansatte. Her kører de 130 i hver sin bil rundt i hele Danmark. På landevejene er en af de allervigtigste funktioner faktisk MyPhone-appen. Den interne kommunikation er vigtig for os. Det er tit, at vi har brug for at række ud til hinanden og få hjælp. Der hjælper appen også rigtig meget med at have overblik, finde de folk, vi har brug for, men også holde styr på telefonnummer på 160 grossister, som vi bruger i det daglige. Den lille ekstra telefon, hvor der er i appen, gør det nemt for folk at holde styr på, hvem man ringer til i forskellige sammenhænge. På kontorerne, der er det jo callcenter-løsningen, der betyder rigtig meget for os. Det er super rart for os, at vi hurtigt kan have overblik over, hvor der er tryk på callcentrene, men også, at vi kan dirigere flere folk ind, hvor der er mest tryk, altså kan flytte ressourcer, når der er behov for det. Brugervenligheden i Flexphone er høj. Vi har også nemt ved i det hele taget at få folk lært op og inddraget i telefoniløsningen. Vi kan bruge AD-integrationen, og i det hele taget hele tiden bruge API ind og ud af Flexphone. Jeg kan bruge min telefoniplatform sammen med alle de andre systemer i vores samlede systemarkitektur. Da vi valgte Flexphone, var der nogle parametre, der stak ud i forhold til konkurrenterne. Overblikket var vigtigt for os. Vi har et rigtig godt overblik over, hvad der sker i vores telefoniløsning. Derudover var agiliteten i planlægningen af kaldflow også rigtig vigtigt. Det er nemt for os at lave om i den måde, vores kaldflows arbejder på. Efter vi er kommet i drift, har vi set, at der løbende kommer nye funktioner til i Flexphone. Det er rart at læse en mail, hvor der står, hvad der i denne måned er blevet lanceret i løsningen. Det viser bare, at vi har valgt en løsning, der hele tiden udvikler sig.